Jesus. Katja? Ja. Er det godt? Ja. Det er det vildeste pis der. Nina? Det er bare ønske før. Kom! Jeg har stået med dansen en gang til. Okay, så tager vi. Nej, jeg kan mig. Nej, det er fordi det er Harald det her. Man ved aldrig, hvad for en vej man skal. Jo. 100%. Du ved, jeg fik lyve. Nej, der kan nu. Ja, det var to mænd, der var kommet kørende sådan der, ikke? Så har folk bare kigget åndssvagt på dem. Så bliver det smiler de bare sådan derovre. Jeg glæder mig til I kindre, jeg gør. Det gør vi ikke. Nå, okay. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det er mig, der står med. Det er på den anden side. Jo. Men, Katja, kan du i virkeligheden slå dig mere? Kan du blive mere mongo? Katja, kører. Der er grøn! Der er grøn! Der køres! Ja, tak! Åh, Katja, dit fede læs lort. Det snakker du om din fede læs lort. Nej, jeg er ikke fede læs lort.